Tak til Peter. Det Peter snakker om, det er jo det, vi også med et enkelt ord kalder KG-ånden. Hvordan vil du definere KG-ånden, Signe? Jamen, KG-ånden, det er jo hele KG-essensen i sig selv. Det er, at du kan komme, som du er, og så bliver du accepteret lige meget hvad. Du kan komme og have blåt hår, du kan komme og have farverigt tøj på, og der er ikke nogen, der vil dømme dig for den, du er. Du får smil på gangen, og det er bare super fedt at have den her trygge stemning på skolen. Og det betyder rigtig meget for mig i hvert fald. Vi har jo også det her med, at vi ikke føler, at der rigtig er nogen forskel mellem 1., 2. og 3. G. Snakker du med elever fra andre klasser også, og andre årgange? Det gør jeg, helt klart. Jeg har rigtig mange venner både i 1. og 2. G, og det har også været, fordi jeg har været følgeelev de sidste 2 år. Og så bliver det her bånd mellem alle 3 årgange, det bliver bare sådan en stor kærlighed, hvis man kan kalde det det. Altså, der er bare simpelthen sådan et godt fællesskab. Så jeg har både venner fra 1., 2. og 3. G. Dejligt. Nu vil Signe og jeg gå en lille tur ned gennem skolen, for vi skal ned til vores vicerektor, Lise. Ja. Nu går vi jo gennem kantinen her. Plejede du at sidde og spise hernede? Ja, altså det gjorde jeg. Der er jo alle de her fornemme borde og siddepladser, hvor der er god plads til, at alle de kan komme og sidde og spise deres frokost. Og hvordan er stemningen sådan i frokostpausen? Jamen i frokostpausen, det er jo det sted, hvor man kan få lov til at snakke med sine venner, og man kan... Altså, hvis ikke der var corona, sidde på kryds og tværs af hinandens klasser og sidde med de venner, man har lyst til at bare hygge sig. Altså, det er sådan et frirum fra skolen normalt. Plejer du at købe mad i kantinen? Ja, det gør jeg i hvert fald. Det er sådan lidt en stor udgift for mig efterhånden. Jeg plejer at købe her sådan cirka 4 gange om ugen faktisk. Det er lidt pinligt, men det er sådan lidt det, jeg bruger mine penge på. Hvad er din yndlingsret i kantinen, eller...? Altså, jeg står lidt mellem tun-sandwichen og så kebab-sandwichen med chili mayo. Det er bare sindssygt lækkert. Det er nogle gode kantinedamer, der laver den måde der. Nu er vi bare nede på kontoret, og det er jo ikke ligesom kontoret på en folkeskole. Skal man være bange for at komme ned på kontoret? Det skal man slet ikke. Altså, jeg har flere gange, det har været alle mulige mærkelige grunde, og man føler, at man kommer ned. Der sidder en masse søde damer og tanker i, når man kommer derned med sine mærkelige problemer. Ja, man kan få hjælp til alt muligt hernede. Det her nede, man får hjælp til SU-spørgsmål, det er, hvis der er et eller andet med en skema, der ser lidt mærkeligt ud, jamen så kommer man ned på kontoret, og som Signe siger, så er der altid en åben dør, og man er altid velkommen til at komme ind og stille sit spørgsmål. Så hedder Lise, hun står herinde, og Lise vil fortælle lidt om skolens fagpakker og studieretninger. Hej, og velkommen. Ja, som sagt. Rasmus har lige fortalt, at jeg hedder Lise, og jeg er vicerektor her på skolen. Og det er her, man kommer ned, hvis man har nogle spørgsmål angående fagpakker, eller studieretninger, eller valgfag. Vi har her på skolen, der har vi 2 uddannelser. Vi har en HF-uddannelse, og vi har en STX-uddannelse. Hvis man har valgt en HF på Køge Gymnasium, så skal man efter jul i 1. HF, skal man vælge en fagpakke. Vi har 3 fagpakker her på skolen. Vi har den, der hedder Samfund og Mennesker, hvor man har samfundsfag på B-niveau og psykologi på C-niveau. Så kan man vælge den, der hedder Science, hvor man har matematik og kemi på B-niveau. Og den sidste mulighed, det er Sundhed og Omsorg, hvor man har biologi og psykologi. Der kan jeg se, at jeg har fået lavet en skrivefejl. Der skulle have stået biologi på B-niveau. Det er altså de 3 valgmuligheder, man har på en HF. For STX, der har vi 13 klasser per årgang. Og det vil sige, at vi har mulighed for at udbyde rigtig mange forskellige studieretninger. De er rubriceret i 3 kategorier. Den første, det er de naturvidenskabelige. Der er 6 muligheder. De første 3, som I ser heroppe, de har alle sammen matematik på A-niveau, og så har de kemi og fysik på henholdsvis B og A-niveau. Den fjerde, vi har, det er bioteknologi, som vi udbyder, hvor man har matematik og fysik oveni. Og så har vi geovidenskab, hvor man også har matematik og fysik. Og den sidste, nummer 6 hernede med biologi, hvad Signe har, tror jeg nok. Der har man biologi på A-niveau og kemi på B-niveau. Og det er altså den eneste naturvidenskabelige studieretning, hvor man ikke har matematik på A-niveau. Det kan man vælge senere hen, men i udgangspunktet har man matematik på B-niveau. Den næste gruppe af studieretninger, det er dem, som vi kalder de samfundsvidenskabelige studieretninger. Dem har vi 3 af her på Køge Gymnasium. Den første, der er samfundsfag i kombination med matematik på A-niveau. Og de 2 næste, de ser ens ud, fordi de har begge 2 samfundsfag og engelsk på A-niveau. Men den nederste, der vil I se, at der står International Study Line. Og det er, fordi undervisningen i samfundsfag, historie og engelsk foregår på engelsk, og at man går til eksamen
og forklare sig på engelsk til eksamen. Det var de samfundsvidenskabelige. Den næste sidste kategori, det er de sproglige studieretninger. Og der er vi rigtig stolte af at have et rigtig bredt udbud af sproglige studieretninger her. Den øverste, vi ser, som vi udbyder i år, den har engelsk på A-niveau og fransk på A-niveau i kombination med samfundsfag på B-niveau. Så har vi alle de her, alle dem der, de fire, det er alle sammen studieretning 10, det er dem, som vi kalder de supersproglige. De har alle sammen engelsk og spansk på A-niveau, og så er de kombineret med henholdsvis, vil se, tysk, fransk eller russisk. Og fransk kan man vælge at have enten på A- eller B-niveau. Så der er mange sprog repræsenteret her på den her skole. Og den sidste af de sproglige, det er den klassisk sproglige, hvor man har latin og græsk på A-niveau. Og den sidste kategori, det er de kunstneriske. Der er to. Der er på Køgegymnasium, der betyder de kunstneriske, det er det samme som musik. Der er musik A på begge studieretninger, og så er det så i kombination med enten engelsk eller matematik på A-niveau. Det var mange forskellige. Heldigvis så er det sådan, at man har god tid. Man har 2 måneder fra man starter på Køgegymnasium, og i løbet af de 2 måneder, der bliver man introduceret til fagene, og man får lov til at prøve et par af de her studieretninger, så man er meget bedre klædt på, når man træffer valget i starten af oktober måned, hvad for en studieretning man vil have. Når man har valgt sin studieretning, så har man så desforuden mulighed for at få nogle valgfag, og der har vi mange forskellige her på Køgegymnasium. De er både en mulighed for HF'erne og for STX'erne, og det spænder bredt fra dramatik til erhvervsøkonomi over latin og psykologi, informatik, alt muligt. Jeg kan ikke huske dem alle sammen. Men man kan gå ind på skolens hjemmeside, og så kan man kigge under fagpakker og studieretninger, og så kan man se, hvilke valgmuligheder og hvor mange valgmuligheder man har på de enkelte studieretninger. Ja. Hvad havde jeg så mere tænkt mig at sige? Jo, vi har her på Køgegymnasium, har vi erfaring for, at vi faktisk kan opfylde næsten alle elevernes første prioritet af valg af bagpakke og studieretning. Og det håber vi selvfølgelig, at vi vil kunne vedblive at gøre. Hvis I har flere spørgsmål til det her, så efter fælles oplægget, så nederst under oplæg, der er noget, der hedder studievejledning. Der sidder jeg, og der vil jeg være i stand til at svare på mange spørgsmål, og dem jeg ikke kan svare på, der har jeg nogle rigtig dygtige og søde studievejledere, der vil hjælpe mig. Jeg håber at se rigtig mange af jer til sommer, fysisk her på skolen. God tur videre. Tak til Lise. Ja. Så det næste, I skal, det er, I skal hilse på 3 af vores andre elever, der vil fortælle lidt om, hvordan det var for dem at starte på Køgegymnasium. Kan du huske, da du startede på Køgegymnasium? Det kan jeg i hvert fald. Og det er helt surrealistisk at tænke tilbage på, hvor meget man har udviklet sig, og hvor sjov den periode også var. Det er jo hele starten på et eventyr på gymnasiet. Så det er ret vildt. Ja. Men nu ned til vores bibliotek, hvor der sidder 3 elever klar til at fortælle lidt om, hvordan de oplevede, at de begyndte på Køgegymnasium.